her og det her og det her. Jeg synes, det er godt her, og det er godt her. Det kan godt her. Og jeg plejer ikke at have sådan en frivillig agitator. Okay, jeg har virkelig gået på benene lige nu. Ja. Så var det, at de skulle stille sådan noget om. Er det mig her nu? Okay, nu kommer du så på ryggen, eller? Er det, tror du, det er dig, der føler det mest? Altså, jeg kan virkelig, jeg er helt kold nu. Okay, nu får jeg virkelig gået ud. Ja. For at stille det der mellem, hvor du synes, det er koldt. Får du se? Ja. Der, hvor det synes, det er koldt. Ja, lige her. Ja. Og hvor det ikke er varmt. Skal vi have bogen? Har du bogen med? Nej, vi har ikke bogen med. Jamen, så stod der, at vi skulle fokusere. Bare på at tage alt ind. Og fornemme stærkt. Så når du er klar til det, så stiller du spørgsmål, og så hvis du kan fornemme. Hvad skal jeg spørge? Om der er nogen. Bare stå der og fokusere lidt først. Okay, ligesom der er nogen, som får sådan noget. Rigtig sådan ud. Ja, det stod der også. Bare luk helt op. Altså bare virkelig luk op. Okay. Det var virkelig afslappet at få ud i fremtiden. Så er det måske ikke en dårlig ånd, måske. Men jeg går så helt op med på at være fordi er der nogen lige her. Okay, jeg fik mig selv at gøre her. Jeg skal nu. Og så må jeg prøve. Det er klart. Er det fint? Mine øjne begynder så at ryste helt vildt. Og jeg kommer til mine øjne hurtigt. Kan du se det? Ja. Ja. Hvad fornemmer du? Er det dage? Jeg ved ikke, om jeg skal tage sådan nej eller hvad, jeg ved det ikke. Bare, hvis du mærker, som om du har lyst til at sige ja. Ja, men jeg prøver virkelig. Ja. Ja. Og husk, det er dig, der bestemmer, så hvis du... Ja, men jeg føler mig ikke udsat på noget. Nej. Sebastian. Jeg føler mig ikke udsat på noget. Nej. Men jeg kan mærke, når jeg gør sådan her, så er der ikke noget. Så når jeg bliver startet på øjnene, så strømmer det sådan noget på fødderne af. Ja. Og det er kroppen. Det er okay. Er det ikke, der har boet her før? Altså lige nu så... Jeg ved ikke, om det er bare noget, jeg forestiller mig. Nej, men det skal virkelig bare... Du skal tage din første indskud. Med godt hår. Det er bare det, hvad der går ind i. Jamen, der var jo nogen, der boede her før, så... Men det er sådan noget langt hår. Bastian Pøvlig. Sådan noget langt hår. Jamen, det er mærkeligt, at Bastian ligesom går derhen, synes jeg, måske. Okay, det var lige... Hun føler, at det er godt. Jeg er overhovedet ikke bange på nogen som helst måde. Jeg fik bare sådan et billede i hovedet, og hun smilte og sådan noget, så der var slet ikke noget. Nu når du er sådan op og køre igen, så tror jeg måske, at du er ved at komme til dine sanser igen. Altså. Spørg, hvad hun vil. Ja. Prøv virkelig at fornemme lidt, før du begynder at spørge. Bastian piver helt vildt. Jamen, det gør den. Vi er lige her. Jeg skal ikke spørge dig så meget. Nej. Det skal jeg ikke. Jeg kommer lige så lidt, ligesom jeg bare kommer frem ud, så klart næsten. Jeg skal vente lige, jeg skal lige. Ja, vi er her. Kan du prøve at gøre noget med Bastian, når du ved, du er her? Et eller andet tegn. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bastian, den rykkede lige frem. Bastian, og det gør den fandme ikke.
Det er godt, Bastian. Bliv rolig. Rolig nu, ikke? Plejer at reagere, når man kalder. Ja. Og en eller anden grund gør den det. Og af en eller anden grund kigger den på mig. Bastian, kom her. Kom her. Nej, den ligge. Den Du ligger. skal lade den ligge. Så. Vi har ikke noget ondt. Vi vil bare prøve at kommunikere med dig. Og løfte dig over på den anden side. Du har lov til at gå på den anden side nu. Der er ikke mere, du skal gøre her. Du skal gå mod lyset. Ja. Er det noget, du har lyst til at gøre nu? Jeg føler, at jeg bliver sådan tilbage. Du stod der. Det er for, hun vil ikke have, at du står ved hende. Nej, så er det. Okay, jeg går på. Tak. Ja. Det er fandme vildt. Det er fandme vildt. Er du stoppet? Ja, jeg var der. Da jeg stod derinde, der var slet ikke noget der. Jeg følte ingen måde utryg eller noget som helst. Jeg gik ud derfra, jeg var ikke klar mere, men så det helt bare. Nu kom Bastian. Væltede ind over. Ja, og nu kom Bastian. Af en eller anden grund til den ikke over til os. Den vil blive over ved dig. Okay, nu